Man skulle ikke tro, at jeg ville stå frivilligt op på en lørdag. Men det vil jeg altså gerne, hvis jeg skal noget spændende. Og det skal jeg altså i dag. I dag, der skal jeg nemlig på fotoshoot for Pure Power sammen med Bertil, som var med op til Blovstrød og tage nogle billeder. Så det er så det, vi skal i dag. Så det er selvfølgelig super, super spændende. Jeg elsker at lave sådan noget. Så lad os komme hen og få hentet Bertil. Jeg havde ikke lige set, der var vildt meget is på bilen, så det skal vi lige have af. Og ja, jeg har glemt isskraberen et eller andet sted, så det må altså blive mit medlemskort for Arbejdernes Landsbank. Så kom vi frem, og jeg har lige skrevet til Bertil, så må ikke, at han lige om lidt træder ud igennem den dør der. Så sker der noget. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Er det alt udstyret? Ja, der er mere end. Åh, shit, mand. Ja, nu er det jo bare ind. Nå ja, hold op. Der er selvfølgelig lidt mere udstyr der. Og så alle produkterne. De er så i de der kasser. Og det er måske lidt bedre, så er der også lidt bedre lys på, jo. Han bliver ved med at overraske. De er bagt kanelsnegle. I går forgårs, ham og kæresten, og så sagde jeg, jeg kommer sgu lige forbi, men de har altså gemt en til mig, så tak. Ej, jeg har også sådan en mutebox. Ja, ej, det er sgu da lækkert det her. Er det din plads? Ja. Der sidder Bertil. Vi manglede lige nogle små ting, og derfor så er vi lige kørt ud på der, hvor han har en kontorplads, for lige at hente lidt. Jeg ved ikke helt, hvad det er, vi har og skal hente, men altså det er ret fedt. Man kan godt se, det er sådan lidt et ungt miljø, ikke? Og, det var lidt ligesom, da jeg arbejdede ude i Plenty. Det var også er sådan lidt, hvad skal man sige, lidt poppet på en eller anden måde, kan man godt sige. Det er super fedt ud. Så er vi altså kommet ud til Brøndbyskoven, og en lille ulempe er, at vi måske skulle have haft en sækkevogn med, fordi Bertil har jo fandme tømt hele hans lejlighed i udstyr, så har vi 8 kilo Pure Power produkter, så planen er nok at gå derind et eller andet sted og stille det, så jeg tager det derfra. Og du har selvfølgelig lige så meget tøj på, som du havde, da vi var i Blovstrød. Er du klar til at tage nogle gode billeder? Ja, det er godt, det er godt. Det tidligere er jo bedre oftest. Ja, det var faktisk dig, der foreslog, at det var klokken meget tidligt. Så er vi også i gang. Så skal udstyret bare lige sættes op. Så fik Bertil altså sat diffuserlyset op. Det tog lidt længere tid. Jeg tog en video, sådan en timelapse for sjov, fordi jeg tænkte, det får han sikkert sat hurtigt op. Men det tog lidt længere tid, men som man også selv siger, der er sådan nogle pinde, der skal ramme hele vejen rundt i kanten. Jeg har alle produkterne, så lad os hoppe ind i skoven. Det er skovstudiet, så lige nu tager vi nogle produktbilleder, det vil sige Bertil tager. Der ligger Carborace dernede. Og når vi har taget lidt af dem, jamen, så skal jeg til at holde nogle produkter, og måske vi skal lege med, at de er nede omkring. Jeg har et par trailsko med fra Salomon, og en løbetaske, jeg har en løbevest med, så prøv at få lavet lidt forskelligt til Pure Power, som kan komme op på deres hjemmeside. Så det er... Ja, det er sgu meget sjovt. Det er blevet tid til noget protein med kakaosmag. Og nu er vi så faktisk snart igennem alle poserne dernede. Nu er vi altså hoppet lidt ind i skoven, og som I kan se lige dernede, så står der altså 5 energy snacks. Det er lidt flot ud, vil jeg sige. Det var sådan lidt et arbejde at få dem til at balancere. Det er de altså ikke så gode til. Og se, de står der. 5 styks. Og det er billedet, der kommer ud. Det så tænker, glemmer man jo, at de lægger kameraet ligger tilbage. Nu er man altså godt nok ved at blive en lille smule råkold.
men Bertil er faktisk også ved at være færdig. Vi lige hopper ud til vejen igen for at få taget nogle billeder af produkterne på asfalt, så det ikke kun er inde fra skoven af. Og vi mangler egentlig bare hydrotapsene der. Jeg er i gang med at blive sat op. Det er jo lige med at få lagt dem rigtigt. Jeg har lige sat mig 2 minutter ind i bilen, mens Bertil lige sætter op til det sidste shoot. Og bare lige for at få varme, fordi jeg er godt nok kold. Det er sådan, så jeg lige er begyndt at være på kanten til at, at ryste en lille smule. Så blev vi altså færdige med de sidste billeder her, og nu skal vi bare hjem. Det var sgu da skide godt. Giv mig larmen. Godt arbejde. Jeg lavede ikke så meget, så det var faktisk det er nok Bertil, der har lavet 95%. Jeg har egentlig bare stået og holdt nogle ting hister her. Jeg er kommet hjem. Jeg har ikke lige haft tid til at skifte tøj, fordi nu er der altså... det var lige som vi du skulle til at tage en tid. Nu er der altså serveret. Jeg skal have 2 boller, en kanelsnegl, og så var Bertil så sød at tage et stykke... et stykke kanelkagesnegl med til mig, så den har jeg lige spist varmet lige ud i ovnen. Det kunne et eller andet. Så nu vil jeg have noget morgenmad. Det var jo sådan set det fotoshoot. Jeg glemte 2 ting. Og den ene ting, det var at tage min Pure Power hoodie med. Og den anden ting... De står lige der. Jeg ved ikke, jeg tror jeg fik sagt 2 gange eller sådan noget i videoen, at jeg havde et par trailsko med. Og hvis jeg ikke har sagt det, så sagde jeg det til Bertil. Jeg har aldrig nogensinde haft dem med. De har stået heroppe i lejligheden hele tiden. Men de skulle heller ikke bruges, kan man sige. Så det var ikke fordi, vi stod og manglede det. Jeg tænkte bare, at det kunne være lidt sjovt nu, hvor det var sådan lidt... Det var lidt efterår, og det var lidt nedfaldende blade, og der er det glat på ude i skoven og sådan noget, så har man jo selvfølgelig trailsko på. Så jeg tænkte, det kunne være sjovt at tage lidt billeder om det. Men altså, vi tog jo 150-200 billeder. Altså, der er blevet taget så sindssygt mange billeder, at det halve det kunne være nok. Man kan sige, det er jo også noget med at gøre, at hellere skyde for mange, og så tage de bedste af de bedste, i stedet for at sende 200 halvdårlige, så kan man sende 30 rigtig gode. Så det er jo selvfølgelig også lidt en plan. Det er jo det er ligesom, når Christine og jeg, vi tager billeder eller videoer. Vi tager også rigtig, rigtig mange, og så er det kun det ved ikke, 1% eller sådan noget, der ser dagens lys. Men i hvert fald, det var Pure Power shootet. Nu vil jeg for det første lige gå ud og lufte Marley. Og når hun så har luftet, så skal hun ind i buret og sidde. Ej, det kan godt være, hun bare får lov til at løbe rundt. Fordi jeg skal ned og have min lange løbetur. Ja, eller jeg skal have min lange træningstur på cross traineren. Så jeg skal lige dernede stå i 1,5 times tid og hygge mig. Så, men i hvert fald, billederne, de kommer altså i en separat video, når Bertil han er færdig med at redigere dem. Så tænker jeg lige at smide dem op, så I kan se alt, hvad det egentlig er, vi har lavet. Fordi at der er altså nogle... juveler og guldklumper imellem, det kan jeg godt sige. Jeg var helt altså blæst over, at man kan tage så gode billeder, men det kan man altså. Og jeg ønsker mig et kamera i julegave, så jeg også kan tage sådan nogle billeder. Men tusind tak, fordi I så med i den her lille Pure Power Photoshoot video. Og hvis I kunne lide den, vil jeg meget gerne smide videoen et like, og så ses vi ellers bare i næste video. Hej.